Hej YouTube. Nu har jeg lige til at gå i seng klokken 10 nu. 10, ja. 10. Jeg sidder lige på badeværelset, så man kan se, der er toilet, spejl. Se, I kan vist se. Jeg vil jo sige heldig, at I så kan se mig i spejlet. Hey, vi er i spejlet. Ja. Det har været en lang dag. Mit vildt, hvis du er gået i seng for længe, så er kun 7 år. Men ja, det var bare det. Vi skal jo lige finde ud af, hvornår jeg går i seng og sådan noget. Ikke? Subscribers, altså dem, der chatter til mig på YouTube. Min far ved ikke, om skyder mig lidt det der YouTube ud. Undskyld, jeg er lidt for træt af det. Jeg kan lige se mig så. Jeg kan ikke mærke det, så ved det mig tit. Det begynder også at blive mørkt her i mit subscriber-studie. Lad os nu gå tilbage. Jeg ved godt, den video var 1 minut, 2, 3 minutter. Men ja, I kan jo bare sætte den færdig. Jeg vil være rigtig taknemmelig, så den postoplyttet helt fremme. Så kan I se, hvor mørkt der er. Så blev det mørkere, var YouTube. Og vi kan slet ikke se noget nu, der er overmørkt. Hold da, nu kan jeg lige åbne døren lidt. Man kan næsten ikke se mit fjes, men det går lige ud. Det var vel bare alt for i dag. Jeg tager på det klokken 11 nu. Ja, 11. YouTube-fan. Husk at subscribe. Husk Marius fjes. Altid godt søg på Marius fjes i Olivia. Men Marius fjes, altså mig og Olivia, vi har rent faktisk lavet en video sammen, hvor vi synger og danser lidt. Subscribe. Okay. Kombardo. Farvel YouTube-fans.